sæbevand. Yes. Så har du noget varmt vand eller? Det kan gå, ja. Så jeg tænkte, at vi kan starte med på noget sæbe i. Yes. Og... Laver den så røgfyldte sæbebobler. Vil du lige komme herned? Ja, prøv lige at prikke hul på en sæbeboble. Du må selv vælge. Du skal lige publikum skal kunne se. Ellers får du ikke klapsalve, når du har gjort det. Det er meget sejt, ikke? Tak. Det er sejt. Det er simpelthen fordi, at når man putter tørris ned i vand, så skal det med tørris, det går direkte fra at være på fast form til at være gasform. Men Christoffer, ja. Jeg tænkte sådan lidt på, ikke også, der sidder sådan en over hjørnet, som er sådan faldet lidt i søvn. Han faldet lidt i søvn, når skal vi vække ham? Jamen det var det, jeg tænkte på. Ja. Så har du ikke taget noget med, vi var rigtig godt til at vække folk med. Sagen er, hvad hedder det, jeg studerer kemi, og jeg kan godt lide at springe ting i luften. Men jeg ved også godt, at man må ikke bare springe ting i luften, uden at spørge om lov først. Og jeg har ikke fået lov at springe noget i luften, så jeg løjes bare med at lave et brag. Er det ok? Men sagen er, at hvis jeg springer noget i luften, så kommer der fragmenter ud i jeres hoved, og så bliver det farligt. Så er det stadig okay? Eller er det blevet okay? Ja, godt. Hvad har du taget med? Det er desværre hemmelig opskrift. Det er en hemmelig opskrift? Hvis man kommer ned og kan vise sit FBI-bevis til mig, må man naturligvis gerne få den. Men jeg gider ikke fortælle, hvad det er. Det er tryllepulver, jeg blander med tryllepulver. Så har jeg så noget tryllepulver, som jeg så prøver noget tryllevæske på. Så antænder tryllevæsken til ene tryllepulver, som så får de to tryllepulver, der bliver sammen til at springe i luften. Det er godt, Christoffer. Men jeg tænker på, ikke også noget, der er rigtig vigtigt, når man skal lave sådan nogle bomber. Det er altså sikkerheden. Okay. De sidder og tænder under stolene. Nej, man må ikke lige få børn. I har faktisk verdens bedste høreværn lige her, og de passer lige præcis ind i jeres egne øregange. Så når det er, at mig og Christoffer tager vores høreværn på, så propper I jeres fingre i ørerne. Og man er altså ikke for gammel, eller for sej, eller for lille til at proppe. Det er faktisk noget, der hedder kaliumpermanganat. Og man skal faktisk bare prøve en lille smule. Og så senere så viser vi lige, hvorfor det er. Det hedder verdens mest lille stof. Men det tror jeg bare lige har givet til. Hvad har du høreværn på? Så kom lige væk. Der er nu. Også dig. Fingrene i ørerne. Det er sådan en ret hvad skal man sige, hissig blanding, den her. Så man kan ikke blande den hjemmefra. Ja. Kæmpermand, begge fingre. 6, 7, 8. Når tryllevæsken bliver dryppet på det øverste tryllepulver, så går der cirka et par sekunder, så begynder det øverste tryllepulver og væsken at ryge. Og så er det aller sidste chance for at have fingrene ind i øret, fordi så går der cirka et sekund mere, og så skulle det gerne sige bang. Ellers tæver Nana mig bagefter. Ikke sandt? Så man lige får good luck, så tror jeg lige, at jeg ryster dem her. Sådan. Er I klar? Jeg tror ikke, vi har pind. Nu er jeg der har taget en pind med. Må vi låne dit kamerastativ? Jeg tror ikke, vi får ikke med til at hjælpe os med at vaske op. Nej. Der er lidt andet stemning. Nå, så gør vi det altså selv, og det er sådan, når vi vasker op ude på kommentarer, så skal vi bruge vaskebalje. Så har vi sådan nogle her. Fordi man kan jo godt se, at der kan komme rigtig mange ting ned i de her vaskebaljer. Så det er det rigtig gode til. Jeg skal bruge sådan en af dem her. Jeg tror, jeg stiller mig lidt om på den her side. Nana. Sådan der. Hvad er der galt? Så. Og hvad skal man mere bruge, når man vasker op? Vand. Man skal nemlig bruge vand, ikke også? Og så skal man bruge opvaskemiddel. Nana. Sådan der. Jeg ulykker med til at kigge væk, hva'? Rigtig godt. Nej, og så tænker jeg, at vi skal lige have noget af verdens mest lille stof, som er det der kaliumpermanganat. Så det skal også lige have. Nu siger du bare, at det er verdens mest. Det tror jeg ikke. Men jeg har ikke vist det. Men tror jeg på det? Gå over og hente noget af det der. Vand så. Så tager jeg lige noget af det her mellemtid. Sådan der. Sådan, så prøver vi med det. Skide godt. Ej, det bliver så godt. Nå, så vil jeg lige snakke lidt om det der med verdens mest lille stof i mellemtiden. Ja, vis lige det, fordi man kan ikke bare komme med sådan en påstand der. Fordi, hvis I prøver at kigge her. Hvilken farve har det her? Sort, ikke også? Sort, lille. Lille er der nogen, der siger. Mørke, lille, ikke også? Det er faktisk sådan, at hvis man bare tager sådan lige sådan en fingerfuld. Her, I se, det er på fingeren her.
Det er altså ikke så særlig meget. Sådan der. Og så lige propper ned i vand. Så er det. Det er altså virkelig lille. Og det var faktisk sådan en gang, der var der nogen, der skulle være rigtig sjove. Og så puttede de i storkespringvandet. Det må man altså ikke længere. Og så kom kommunen med deres 30% Brenda og Ilde. Så det vil vi ikke finde os i. Lad os se, hvad der så sker på det. Fordi det er faktisk sådan, ikke, at man får kraft af at hoppe rundt. Og bare lavet en frygtelig masse brunsten. Ja. Men nu kan man lov smide det ud i klokken. Så får man ikke kraft af det længere. Det andet, det er sådan noget rod. Men jeg skal lige have en smule. Den er ulækker, den der, ikke? Du kan have en ny. Bare lægge den der. Det er fordi, at Christoffer han puttede jo Brenda og Ilde i før. Og Brenda og Ilde, har I nogensinde prøvet at få det på et sår? Nej. Det er sådan noget, når man får det på et sår, ikke? Så sviger det, og så bliver det helt hvidt og bruser. Men det, I får på et sår, det er 0,5% Brenda og Ilde. Det her, det er altså 30% Brenda og Ilde. Så hvis man putter det på sit sår, på sit knæ, så har man altså ikke noget knæ længere. Så det er også sådan, man skal ja. Det gør i hvert fald rigtig naller, og man skal til skadestuen, og en knæ virker rigtig dårligt lang tid efter. Okay, det vil jeg også bare købe. Jeg brugte mit afløb, det nyttede altså ikke noget med et afløb, der lavede sådan en sæbesvamp derinde. Fik noget 30% Brenda og Ilde, det kunne det altså ikke lide. Desværre må man ikke købe det mere, fordi der var nogen, der fandt ud af, at man kunne lave bomber af det, så det skal man altså... Så det går godt op, at på eksperimentaren. Ja, okay. Nu kan jeg drive godt, så jeg sætter lige herovre i tørvejr. Hvis man skal vaske op derhjemme, så er der jo ikke nogen grund til at gøre det alt for nemt for sig selv, så man tager lige noget opvaskemiddel og noget rigtig varmt vand. Sådan der. Og så rydder man lige op omkring Nana. Så skal ens vand være rigtig skidt. Det er en meget vigtig del af det. Sådan der. Og så drejer man rundt. Og så siger man 3, 2, 1. Opvask. Ad, Nana. Yes, så er man vasket op. Ja, det var sørme vasket op, hva'? Du må se, hvor rigtig det er. Nana, altså. Men jeg sagde, at du lige havde sådan en lille ekstra forsøg. Ja. Altså, det er jo helt vildt griset, det der. Smadret flot. Men jeg prøver, hvad du er. Jeg prøver den her så. Skal I se, om jeg kan gøre det meget smartere. Ikke helt lige så sejt. Ikke helt lige så sejt. Må jeg låne din æske? Eller din æske? Du må gerne få dem bærglas, du må også gerne få dem målbær. Mig imod. Der er en masse her. Det bliver lidt... Nå. 3, 2, 1. Ej, den anden var lidt sejere, ikke? Men se, hvor lidt mine sviner. Tak fordi I ville se med. Fordi det er lavet sådan et kæmpestort lysglimt. Når jeg så ser det. Sagde det bare, jeg vil køre noget.